sag, mand. Den kører bare, mand. Jeg har slet dårlig rør speeder, mand. Er du klar? Mm. 100. Det er bare det, han kan høre der. Men det er så lækker, ej, hvor den lever. Nå, nu kommer vi ud her. Kan du høre lyden? Mm. Er det ikke forsynet lyd? Ej, jeg ryster helt vejr. Den syner der bil der. Nu kommer vi ud på mor, der er på sådan en lille hovedvej. Kom om på havnevejen, så må vi komme ned den vej. Ja. Stopper den engang, vel? Så det er ikke sådan 17 minutter lang video. Nu er vi 3,5 minutter henne.